Welcome YouTube to the next video. Allerførste video på min kanal. I'm named Ultra Knight. Yes! Min kanal, hvor der kommer gameplay, mange serier, og den allerførste serie, som I kan se, og se lige her, lige der, der kan I se, hvad det er, Minecraft Survival Game. Vi venter til åbent. Men det har den allerførste serie på kanalen, hvor vi spiller Survival Game. Jeps, det er det her. Vort 5 sekund. Og mit skin, det skin. This mit nyt skin, so what's up with? This is it's good. Det er en god skin, som nogle af mine venner har lavet til mig. Den er så glad for. Den er så flot. Hey. This is so good because yes, it's really good because. Og det er allerfor. Okay, også sådan den er også kan. Hey man. I må gerne skrive i kommentarerne bag, om det skal blive. Om det skal blive med æderkoppen på skeletten og spærne. Det må jeg gerne skrive til, om de skal væk, eller om de må blive. Det vil jeg meget gerne vide. So let us go to the fight of night to this awesome. Jeg finder meget mad. Det skulle rimelig godt med noget mad egentlig. Men det her bliver en kanal, hvor der kommer survival games, som den allerførste serie på kanalen. Der kommer masser også andre, så det skal jeg også bare lade nyde, og jeg kommer også ind og henne. Og der er måske vildt tak. We go to the Killingham. Oh yes, vi prøver den store kente. Perfekt. Men jeg håber, I må faktisk meget gerne skrive i kommentaren, at hvad for en serie I vil se på kanalen. Jeg håber, at der er mange kunne lide den Survival Game serie. Og der bliver vi tager det den her chest her, og så rydder vi op i vores inventar. Der. Sådan her. Vi går. Men jeg håber, I vil kunne lide den, så det er ikke den bedste map, men det var det, vi fik. Den er jo også fin nok.
Oh yeah, hey man. What the hell? Nej. Så no, det var ikke så sjovt. Det var det værste, jeg har prøvet faktisk. Okay, så ved jeg det, da vi kommer fra nok plads. Så har jeg lært det. Men vi kan crafte iron sword. Vi skal bare lige have et stik, før vi kan. Og det er den her testapack, jeg sådan arbejder. Så mig og mine venner arbejder på rimelig længe. Og den er snart faktisk rimelig færdig. Og når den her kanal når 100 subscriber, så vil vi med kunne downloade den testapack her. Den er en rimelig god PvP-pack. Det går rimelig godt egentlig. Men I må meget gerne skrive, som jeg sagde. I må meget gerne skrive for serier, jeg synes, jeg sådan skulle lave på kanalen. Det var dumt. Vi tager en game mere. Det var rimelig dumt. Det var rimelig dumt af mig. Det var dumt. Det kan ikke lige så godt have man bil. Men det der kommer til at ske, det er, at I kan skrive i description, noget i kommentarfeltet, hvad for en serie jeg synes, jeg skulle starte op på kanalen. Hvor ved jeg, der er survival games serie kommer op at køre, og så kommer der også SimCity Let's Play, SimCity, og noget Minecraft Single Player, og sådan noget. I kan i hvert fald skrive noget i kommentarfeltet, hvad for en serie synes der skal være på kanalen. Men målet ved den her Let's Play er at komme. Hey, vi vil faktisk lave en mål. Det gør faktisk meget. Det er faktisk rimelig godt. Vi laver en mål, at vi giver den her video, hvis den kommer over, hvis vi kan få 10 likes på den her video. 10 likes på den her video. Målet er at få 10 likes på videoen. Det går så awesome, egentlig. 10 likes. Godt, så er vi efter 10 likes. Så husk at like, hvis I kunne lide den video. Det vil hjælpe rimelig meget. Så vil det også, at hvis målet kommer over 10 likes, hvis det er 10, så er det bare fint nok, men så mange likes, som der kan komme, men over 10 likes, så for det gør, når I liker video, så ved jeg, hvad for noget indhold, hvad for noget I kan lide at se på egentlig. Så det er faktisk meget godt, hvis I giver den her, hvis I synes, videoen var god nok, og så kan Antoine lige smide et like ned i description. Jeg hedder lidt der bakken. Hey folkens! Vi skal den vej. Så har jeg en lille chest. En kiste. Så helt klar. Og som skin synes jeg, hun kan have en af mine venner har lavet den til mig. Her, det var faktisk. Det var ikke bestemt, det var ikke den værste kiste, jeg fik faktisk. Det var faktisk rimelig god. Bedre med en dia.
Man kan få den chest i fred. Værle. Sådan her. Men det vil i hvert fald hjælpe rimelig meget, hvis I kunne smide en like på den video, hvis I kunne lide den. For så ved jeg jo, at det er noget, I kan lide at se det her. Så vi sætter på 10 likes, over 10 likes. Det er en burger, like. Det går også rimelig godt der game, det må jeg faktisk enormt. Jeg ved godt, jeg har opdaget ham. Er det team, man? Okay, ja, det er en team. Godt nok træls. Det er godt nok ned af nogle teams. Team ny. Det er en nybød team. Det vil have fat i magten, men det kan de ikke. Ja, det kan det faktisk godt. Men alligevel for at komme så langt, som vi kan fra dem. Det var sgu ikke, det er faktisk det nybød, jeg har set. Det er noget, når folk team. Det er faktisk pænt træls. Seriøst, det ved godt, at det ikke kan få fat i mig. Det var lavet sådan godt. Så kan jeg give mig en sans. Så kan jeg faktisk give mig en lille sans til flex for alligevel. Tak for, at du reddede mit liv. Ham må jeg sige GG, når han er godt nok en GG-mand. At han bare lige læser film. Så skal bare han, ja for helvede. Det er så... Det er så nybød, når folk sådan timer, det er så nybød. For det er faktisk rimelig nybød. Jeg tror godt, han tjestet. Seriøst? Tager du pis på mig? Tak skal du have. God. Tak skal du have, min fine ven. Det vil gå for der chest. Okay, hvor heldig kan man lige være? Som det ikke lige vil gå. Det er lige det, vil jeg håbe på. En chest plate. Det bliver en sådan god game, kan jeg faktisk finde på det. Like a good game. Det er bare mine ruller, nogle gange tabt. Jeg plejer at tage sådan nogle gange. Nogle gange kan jeg godt finde på bare at tage sådan nogle ruller. Jeg synes, den er fin, rimelig fin nok egentlig. Det
Hvis man vil bare gerne have noget stof, så er det rimelig godt. Så tager det jo sgu. Den er også til at blive fikset med. Den er jo tænkt på, den er jo med Kenzie, at den her er. Jeg kan. Det var i hvert fald ikke det værd. Jeg tager bare sådan en rut. Det er så bare sådan en rut. Nu kan vi så sådan alene tager jeg bare. Jeg kan så hvis det er sådan sammen med nogle andre. Så er det sådan, jeg tager en anden rut. Men fordi det tager laver lidt om på min rut bare det. Det var faktisk rimelig længe, så jeg fik taget den rut faktisk. Så jeg kan noget lille vildt. Seriøst, der kunne godt være også en hjelm derinde. Så går vi til. Jeg mener, det er den nye med det. Jeg er ikke sikker. Jeg ved ikke, om det er den nye map, eller om det er en af de gamle maps. Om det er en af de nye maps. Jeg mener, det er en af de nye maps. Det må man lige skrive i kommentaren. Det er vildt. Så er det for sådan noget, for jeg kan faktisk ikke helt huske, hvorfor det var Penguins. Oh la la la, good stuff! Så er der noget flint her. Vi kan godt prøve at få en crafting bench. Hvordan kommer man ind i den her? Jeg kom. Ikke nu, jeg har lige faldet. Det må lige ønske det. Det var fordi, jeg skal snart lave lektier til så nederen. Okay, vi går derop faktisk. Simpelthen, så jeg vil det er for. Så vil jeg faktisk hellere hen ind. Okay, jeg tager den her. Hopper på en crafting, jeg fik ikke til at gå i midten. Disse. Okay, jeg fik godt at have. Okay, vi tager derovre. Kom nu her, du er hvad jeg skal have lavet en iron sword.
Det var faktisk spild af tid. Jeg pyt med det. Det er så godt. Oj, det var det. Ej, godt nok ned. November. Møj. Kom nu, jeg går hen til Bonnie. Kom over. Bare, please, hop på dig. Jeg kan godt sætte dig måske. Det eneste, jeg leder efter, det er bare en klatringbænk. Yes! Oh ja. Jeg gik i ringene. Pain nice egentlig. Snart lige spil. Oh, we're pretty stacked. Yes, we're pretty stacked. Está que tá aí tem que tá. Oh, det var a pretty good game. Jeg er pretty stacked. Og så jeg må helst. Jeg kunne godt bruge bare for en jernhjelm. Det var så awesome. Jeg kan jo ikke. Man kan jo ikke altid være lige heldigt. Det er preview, det bliver jeg her. Der er også en crafting table, det så hvis der ikke går ikke.
chest. Det er faktisk rimelig god gaming. Vi fik slap væk fra team. Det synes jeg var faktisk rimelig godt, at vi fik godt det faktisk. Så kan jeg sige, det var en af de gode games, lige også vist. Det er gode games. Ja. Lad mig lige prøve noget. Hej nede, lad være med at drille, så jeg vil bare gerne. Mine hænder, det jeg bliver helt... Det dropper jeg bare til ikke brugt på. Kan jeg lige komme her, bare heroppe i stedet. Ja. Oh, yeah, man. GG, man. Jeg tror, jeg har lige råbt det med GG. Hvis der var en dem, det så ville jeg i hvert fald flippe ud, fordi så ville jeg blive sådan helt online. What the hell? That's no good. Previous stacked. Men så håber jeg bare på, det ikke er team. Så hvis det sådan fik nakket sig. GG, man! GG, drengene! Oh my god. Not. Ej, de timer! Fucking noob! Noob! Hvorfor skal jeg bare folk team? Men alligevel bliver den her video lagt op. Så bye. Så hey. Vi går i en lobbyen, eller? Hey, det var faktisk også en rimelig god game, det må jeg sige. Jeg kommer med til deathmatch. Jeg skulle bare have... Men tak for, at I så den her video. Husk at smide et like, hvis vi sætter på over 10.
over 10 likes, så farvel. Jeg siger bye bye fucking.